Hvilken planet kommer du fra? Sådan lød spørgsmålet til den 5-årige David, som er adoptivbarn fra Peru. Og det spørgsmål satte Davids far i gang med at lave en bog og en tegnefilm om at være adopteret. Hør mere om det om lidt. Velkommen til Lounge. Velkommen, Henrik Lund. Tak. Du er far til en dreng, David, der er adopteret fra Peru. Og det har fået dig til at skrive den her bog. Hvor kommer du fra? En bog om at blive adopteret. Den konkrete episode, der fik dig til at tænke, jeg må hellere se at komme i gang med en bog. Hvad var det? Ja, det var meget konkret. Det var i børnehaven, da min søn var omkring 5 år. Vi sad i garderoben, og han skulle have flyverdragt på. Så var der en anden dreng, en dansk indfødt dreng, der kiggede på ham, eller kiggede på David, og så spurgte han sin mor, hvor kommer David egentlig fra? Og så sagde moren, du kan jo spørge David, han forstår godt, hvad du siger. Og så kiggede han direkte på David og sagde, hvilken planet kommer du egentlig fra? Og så var det jo selvfølgelig svært at lade være med at grine, men det fik jo også sat nogle tanker i gang om, at måske er det sådan mange adoptivbørn, de har. De føler sig fuldstændig integreret, og de snakker dansk, og de agerer på samme niveau som alle andre, men de ser jo anderledes ud, og en gang imellem bliver de konfronteret med, at de ser anderledes ud. Og så kunne jeg godt tænke mig, at man kunne fortælle andre børn, både adoptivbørn og almindelige indfødte danske børn, hvad det vil sige at være adopteret. Og det fik mig så til at gå og tænke på at lave en tegnefilm. Og det fik jeg så lejlighed til at gøre. Ja, så du har lavet både en tegnefilm og en bog. Havde din søn svært ved at forklare, hvor han kom fra? Ja, altså han kiggede på den anden dreng, og så siger han blåstrød. Ja. Men det drengen mente, det var selvfølgelig, hvilket land han kom fra. Min søn kommer fra Peru, og sorthåret og brun hele året. Ikke? Så det er jo selvfølgelig, det er jo det spørgsmål, de får. Men det er ikke noget, adoptivbørn egentlig har let ved. Altså når de bliver stillet det spørgsmål, så bliver de sådan meget, jamen hvor jeg kommer fra. Jamen, jeg kommer jo herhjemme fra min mor og far. Ikke? Ja. Men inderst inde har de vel et eller andet i sig med, at de er jo født i et andet land, og det ved de jo egentlig godt. Det er jo ikke noget, man skjuler for dem, det er jo faktisk noget, man snakker med dem om tit og ofte. Ikke? Vi snakker jo også om vores søns Peru-mor, hvad hun må lave nu om dagen og sådan nogle ting. Ikke? Og det gør adoptivforældre jo generelt meget med deres børn. Og der kan man blandt andet så bruge din bog her til at tage udgangspunkt i sådan en snak. Lad os se et par billeder. Her der er lille Andrea netop fundet på sin nye far og mor, og skal lære nogle af de vigtige ting. Hun skal lære at spise, jeg tror det er havregrød, vil du ikke? Ja. Vil du ikke tro, det er det? Og hun skal lære en anden meget vigtig ting, nemlig at snakke i telefon med mormor. Det er rigtigt. Er det svært, når man kommer som, hun er 4 år her, og det var din David også? Ja. Er det svært at lære de der ting, som er helt åbenlyse for? Umiddelbart kan de jo lære de jo hurtigt at forstå, hvad man siger. Umiddelbart forstår de, efter en uge forstår de ganske almindelige beskeder på dansk. Altså gå ind i værelset inde ved siden af at tage dine sandaler på, vi skal i supermarkedet. Forstod min søn efter en uge, ikke? Hvor vi stadigvæk var i Peru, ikke? Men at sige noget, det går jo selvfølgelig et stykke tid, ikke? Og når vi har lavet, eller når tegningen der viser, at Andrea prøver at snakke i telefon med mormor, så er det jo mens hun sidder og ved at blive, eller lige er blevet adopteret i Colombia, ikke? Og det er jo ikke sikkert, at hun forstår, hvad mormor siger. Det er heller ikke sikkert, hvad mormor forstår, hvad Andrea, hvis hun overhovedet kan høre det. Men den kommunikation er jo altså vigtig, at adoptivbørnene også ved, at der er en familie rundt omkring. Ikke? De kommer jo hjem til Danmark til en stor familie. Men det går altså så hurtigt af din erfaring. Du har lavet den her bog, og jeg skal lige sige, det er Liller Møller, der har lavet tegningerne. Det er også hende, der har tegnet tegnefilmen, som du har lavet samtidig med filmen her. Skal vi ikke se en bid af den? Jo. Helt fra starten. Her boede min mor og far, og de vil også gerne have et barn. Men selvom de også knoklede på at lave en baby, så ville det bare ikke lykkes. Det var de lidt triste over. Og lige meget hvor de kiggede hen, så havde alle andre masser af små søde børn. Som tiden gik, blev de mere og mere kede af det. Men en dag fik de øje på en familie, og de havde en dreng, som der var adopteret, og han så altså rigtig sød ud. Og det var lige præcis den dag, de besluttede sig for at få mig. Er det vigtigt for børn, adoptivbørn, at få at vide, at de er ønskebørn? Ja, selvfølgelig. Adoptivbørn er jo nogle gange mere ønskebørn end nogen andre. Og altså,
som familie eller som mand og kvinde, der oplever man jo også, at man som mand i enorm høj grad er med i hele processen, hvor det ved en almindelig graviditet af kvinden, der er gravid i 9 måneder, så er det ved adoption jo ofte både far og mor, der på en måde er gravide, og det er jo så til gengæld i 4 år. Så det er ønskebørn, for man skal utrolig meget igennem, og det koster utrolig mange penge, og man skal være privilegeret på mange niveauer for at kunne adoptere. Tog det jer 4 år før I? Det tog 4 år at vente på David. Ja. Inden da havde det taget 2 år at komme igennem hele systemet med at blive godkendt og få afleveret alle de papirer og gå til psykologtester og alt det, man skal igennem. Nu siger du, at adoptivbørn er ønskebørn, og det er de jo selvfølgelig også, når de kommer til Danmark, men de har jo været uønskede. De er jo blevet sat på et børnehjem eller tilsvarende. Ja. Hvordan klarer man de her børn, både at være super ønskede, men også at have været startet som uønskede? Altså, man er nødt til at virkelig tage sig af børnene, når de kommer, fordi tit har de været ude for nogle svigt fra der, hvor de kommer fra. Vores søn havde været ude for flere svigt, og når vi så fik ham som 4-årig, så var vi jo sindssygt heldige. Han knyttede sig til os fra første sekund, vi fik ham. Han krammede, og vi krammede, og siden har han jo altså virkelig været knyttet til os. Det kan man ikke altid vide, men det er vigtigt, at man arbejder på det. De børn har brug for en utrolig tryghed og en utrolig kærlighed fra adoptivforældrene, og altså heldigvis, det får de jo også altid. Skal de også kende deres rødder, så meget man nu kan finde ud af det? Det synes jeg. Altså jeg synes, det er meget vigtigt, at dels at man tager ud og henter dem selv, så man har oplevet stemningen, man ved, hvordan der er. Vi hentede vores dreng dybt i junglen i Amazonas. Det er et fantastisk oplevelse at komme så langt væk. Men også, at vi har nogle fælles referencepunkter. Vores dreng var 4 år. Vi har ikke haft ham som baby, men vi har nogle ting at snakke om fra dengang han var 4 år, og vi hentede ham på børnehjemmet. Vi har en masse billeder, og nu er han 11. Det album med de der billeder bliver hivet frem med meget jævne mellemrum, og vi kigger, og vi griner, og vi snakker om dengang han var 4 år, og vi hentede ham på børnehjemmet i Peru. Lad os se et klip til fra filmen, hvor forældrene netop har fået et brev om, at de kan hente deres Andrea i Colombia, og de bliver ret glade. Og de skyndte sig at pakke kufferterne for at rejse til Colombia, hvor jeg boede dengang. Colombia ligger i Sydamerika, helt omme på den anden side af jorden. Og efter en lang flyvetur landede de i Bogota, der er hovedstad i Colombia. På hotellet hyggede min mor sig med at gøre mit nye tøj klar. Og den næste dag tog de deres fineste tøj på og kørte hen til mit børnehjem, hvor de skulle have mig. Lige netop mig. På børnehjemmet skulle de vente et lille stykke tid, men det føltes som mange timer. Endelig kom min plejemor med mig, og det var første gang, de så mig. Din søn David er jo nu 11 år. Hvordan har han taklet det at se anderledes ud end andre danske børn? Han har jo nogle gange været ked af, at han så anderledes ud. Han er helt kulsort og hår, og han er altid brun, ikke? Men vi har jo selvfølgelig forsøgt at fortælle ham, at for eksempel at være så brun, det er jo det, alle danskere gerne vil være. Det er jo derfor, vi ligger 3 uger på stranden og branker hver sommer, ikke? Jeg har altid haft en konkurrence med ham lige siden, at vi fik ham om, hvem der kunne blive mest brun hver sommer. Han vinder hvert år, og det koster mig en Tivoli-tur hvert år. Men han er faktisk jo nået til det punkt, hvor han så er ved at være stolt af at være brun og se lidt anderledes ud. Det gør ham jo også på en måde lidt mere interessant blandt hans jævnaldrende, både piger og drenge, ikke? Så det er ikke noget, jeg tror, han går og tænker over mere på den måde. Han er faktisk, tror jeg, blevet lidt stolt over at se lidt anderledes ud. Og du har fortalt, at både bog og film her, DVD'en, har solgt rigtig godt, selvom de først lige er udkommet. Ja, DVD'en bliver udelukkende distribueret af noget, der hedder adoptionsverden.dk, mens bogen både kan købes der og hos boghandlere. Filmen har solgt i omkring 1000 eksemplarer indtil nu, og bogen er først lige udkommet, men meget tyder på, at der er stor efterspørgsel. Så, det er imponerende. Held og lykke både med bog og film, og tak fordi du kom. Tak.